Vi tager jer med på en rejse. Til landet, hvor dejen hæver. Det utrolige land. Det magiske land. Hvor dejen hæver. Først hen over de bundløse mælkesøer. Og til de 1011 ægs ø. Gennem de bløde, bølgende melbakker. Og til sidst til landet, hvor dejen hæver. Hvor gærbobler sejler gennem håret. Og lette tåger af mel danser i midnatsluften. Det vidunderlige land. Det pragtfulde land. Det magiske land. Landet, hvor dejen hæver.